Hej folks, velkommen tilbage. Jeg er Mette.dk, og i dag spiller vi noget med farming. Det er samme minut, som jeg lige holder med at optage. Og nu tænker jeg, nu fortsætter vi, fordi vi er ved at tømme. Hvad hedder det? Vi er ved at tømme vores vogn, hedder det. Så nu skal vi op og have tømt majtaskeren, så den kan fortsætte med at arbejde, mens vi får sået græs med vores fendt. Og jeg skal holde op med at sige så meget, fordi det får mig til at lyde som en eller anden retard. Ja. Og jeg skal snart ud og hente mig noget drik, for jeg er vildt tørstig og har sygt varmt, så jeg skal håbe mit vindue snart muligt. Men i hvert fald, vi skal videre. Vi skal have sået græs. Og så regner jeg med, at når vi har fået sået græs på den mark, vi skal have sået græs på, så skal vi have... Ja, nu gør jeg det igen, det er forfærdeligt, men jeg kan ikke rigtig godt for det. Men så skal vi have så småt begyndt at snitte græs og og få udnyttet det på den måde. Så without further ado, let's get into this shit. Og vores majtasker, den holder jo lige hernede på mark et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad marken hedder, men det er en mark, så den er der. Tro på mig. Og i sidste video fik jeg jo en del information og videre og sådan noget. Jeg spolede ikke frem på noget tidspunkt, fordi jeg hele tiden havde noget at snakke om. Og det kan også godt være, jeg får i den her episode. Who knows? Men som sagt, så er de her videoer som regel på 15-20 minutter. De bliver ikke ret meget længere. Sidste episode var 18 minutter og 7 sekunder lige ud. Der er blevet nok tilføjet lidt, eller slettet en del måske. Who knows? Og without further ado, let's get right into this shit. Tænker jeg nok, at jeg kører pisse urealistisk, men hvad tænker om du har? Og den holder stadigvæk tændt. Jeg tænker, vi lige slår dem herfra. Det kan godt være, at jeg tænker, nu var det træls, at du hele tiden slår tvillinghjul til og fra og sådan noget. Kan du ikke bare gøre det så realistisk som muligt? Prøv noget bare, hvad lige har mig til at gøre? Det er bedre. De aktiveres på en knap. Jeg ved ikke, hvad I vil have mig til at gøre. Hvad er det? Okay, hvilken såmaskine skal vi tage? Skal vi have 9 meteren? Eller 6 meteren? Jeg tror, vi tager 9 meteren, fordi at den tror jeg, skulle vi få mest ud af. Og så tænker jeg, så kan vi få en fendtvægt mere på den her. Og den her traktor, den er rent faktisk heller ikke værst lavet. Noget jeg godt kan lide ved mods, det er, eller sætter pris på en mod, det er, at de er realistiske. Og så har de noget, der er nogle mods, som har en bestemt kameramodus, som gør, at de følger dem sådan meget intenst, sådan op over kantsten og sådan noget, så vipper det hele vildt kameraet og sådan noget, det synes jeg er træls. Det blev så fikset fra 11'eren til 13'eren. Det var ikke noget, jeg lagde særlig meget mærke til i starten, men lige pludselig så er det blevet sådan en faktor, som jeg lægger meget mærke til. Stort set alle de mods, jeg downloader, er det, altså... Jeg kan for den til skyld synes, at en mod er en virkelig fed mod, og så godt det bedste mod, jeg nogensinde har set. Men fordi den har den der kameramodus, så kan jeg bare ikke leve med det. Det kan sgu trække en mod helt ned for mig. Hvordan falder det ned? Sådan der, var det ikke så? Jo. Godt så. Jeg kan godt lade det der med rattet, det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er dumt, at de sætter to funktioner til samme knap, hvilket vil sige, at når jeg skal sætte... For helvede! Når jeg skal tvillinghjul foran og bagpå, så åbner man blandt andet døren og vinduet, og det vil sige, at jeg kan ikke så godt lide at køre med tvillinghjul bagpå, fordi den åbner døren, og det synes jeg er sådan lidt retarderet og dumt. Men vi skal ned og fylde noget, hvad det nu hedder, ja. Jamen, jeg er god til sådan noget. Vi skal fylde noget såsæde i, og det lyder så dumt at sige sæde, men det er det, der hedder, så. Screw you guys, I'm going home. Nej, det er, vi skal ned og fylde noget såsæde på vores, seriøst, du flytter dig, du fucker af lige nu. Shit, bil incoming. Ah.
sådan der. Og nogen har nok lagt mærke til, at jeg begyndte at optage med min release action igen. Det ved jeg ikke rigtig, hvordan jeg skulle kunne opdage. Men i hvert fald, så det jeg optager med, og det er fordi, at OBS, det var fint at optage med. Problemet er bare, at det fik mit spil til at lag af helvedes til. Og at mit spil lagger af helvedes til, det bruger mig ikke om. Så derfor så blev det til, at jeg optog med min release action igen. Og det var også det, min mor hun havde givet 200 kroner for, at jeg kunne få. Så tak til min mor for det. Det var rigtig flink af hende. Og det har jeg været rigtig glad for, det optageprogram. Det er et optageprogram, som tillader mig mange ting. Blandt andet at optage facecam og så videre. Problemet er bare, at jeg bruger ikke facecams mere. I dag jeg har fået green screen, og jeg bruger mest webcam til at livestream med. Men jeg ønsker mig et nyt webcam i fødselsdagsgave, og jeg håber inderligt at få det, men selvfølgelig er der mange ting. Jeg ønsker mig også et nyt mikrofonstativ, som kan kobles til på bordet, så jeg ikke længere behøver at skulle dreje det her ind over det hele. Det andet vil bare være meget lettere. Og i tilfælde af, at nogen spørger, om det er sådan et mikrofonstativ, som Gex han har købt, så ja, så er det. Og det er jo pisse smart mikrofonstativ, som man lige hægter til på bordet, og så kan man strække det ind over bordet sådan mega let. Og det kan nå 86 cm. Både, jeg mener det er 86 vertikalt og 89 horisontalt. Jeg tror det er sådan det hedder. Vil jeg sige op og hen. Men i hvert fald sådan lidt ønsker jeg mig. Og så blandt andet med mit popfilter, fordi der, at min nuværende popfilter ikke kan sidde på. Og det giver også mig lidt bedre udsyn. Plus at der bliver ikke så varmt når jeg ånder. Fordi når jeg ånder ind i det popfilter jeg har, så bliver det ret varmt omkring mit hoved, og det får mig lidt til at svede. Og det lyder pisse klamt, men sådan er det. Så sådan er det jo. Haps. Tilbage. Og jeg har også lidt overvejet, om jeg skulle begynde at lægge farming billeder op på min Facebook, så I kunne nyde det. Det var på 32%. Skal op på 50. Sådan der. Oh my god, man. Altså, hvad fuck laver den da også? Det er en god idé at have sådan en marker der, fordi så kan jeg lige se, hvor det er, jeg skal køre. Så kan jeg køre ind fra kabinen her, når jeg engang har fået kørt første række. Jeg tror lige hurtigt, at jeg stopper optagelsen her, fordi hvis jeg skal, jeg regner med fast forward. Så jeg tror lige, at jeg stopper optagelsen her. Og så sætter jeg lige, så går jeg i gang med at så. Og så kan det være, at jeg laver sådan nogle små clips, hvor jeg sådan lige viser, hvor jeg så og sådan noget, og hvordan jeg er nået og sådan noget. Og så bliver det sådan en lille montage nærmest. Så kan jeg lige nyde den, mens jeg lige går ud og sætter en episode af The Big Bang Theory på. Oh fuck. Så nu tænker jeg, at nu gør vi sådan her. Så du den der til. Og så stopper jeg lige hurtigt optagelsen, og så vender vi tilbage, når jeg har fået sat en episode af Big Bang Theory på. Så 2 sekunder, guys. Okay, folkens, så har vi fået sået græs færdig på vores mark. Og som I kan se, så har jeg skiftet såmaskinen, men det var fordi, at den anden brugt. Alt for meget såsæde, og det kunne jeg bare ikke rigtig sådan, jeg magtede ikke at køre tilbage så mange gange for at så en mark. Men i hvert fald,
Der blev ikke sådan klippet ind imellem, men jeg fik, fik såret marken fint, fordi der er ikke så sjovt ved at se noget, nogen så. Det var bare, you know, lidt kedeligt. Så nu er der toget, og nu kører jeg lige den her tilbage til gården. Jeg tænker, vi kører den nye såmaskine op på, på vores, hvad hedder det, på vores opbevaringssted heroppe i byen. Og så kan vi lytte lidt til ringklokkerne, så tror jeg, hvis det er det for den her episode. Lidt kort episode, det ved jeg godt, men ja, jeg føler, at det blev en god episode. Og ja. Men den her episode, den bliver i hvert fald lagt op. For jeg er det i dag, men for mig bliver det nok i morgen. Jeg ser, om jeg kan få lagt første episode op i aften, som er selve aften, hvor jeg har optaget det. Og der har vi vores vædrestad Havre. Så vi kører lige herover. Den her ind. Og det er en virkelig fed feature, at man kan se, at han drejer med rattet. Det synes jeg er rigtig godt. Det er der også i flere af de mere realistiske traktorer. Prøvende bare med den mod, at det koster alt for mange penge, både for benzin og for såsted. Plus, man løber meget hurtigere tør, end jeg allerede går i forvejen. Og scroller den skal lige slås fra. Den der. Så kører vi den her ind, fordi den har vi rigtig meget brug til lige nu. Skal vi se, den her blev også færdig. Så kan vi godt få kørt den tilbage. Kører lige over tømmer. Og så finder vi lige hurtigt den her. Den skal lige over med skærebrugstrejleren. Så ja. Men jeg vil sige, det har været en produktiv episode. Vi har fået noget en del, synes jeg i hvert fald. Og det er i hvert fald det vigtigste. Det er, at vi har fået med en del. Coitus. Fuck, fuck, fuck. Der er. Ja. Så er den låst fast, så kører vi op på opbevaringsstedet med den også. Og jeg har lige fået drukket mig en kop kaffe, så jeg har lige lidt ekstra overskud til at få optaget den her video færdig. Og så kan det være, at vi skal have harvet den her, de her to marker i næste episode. Og eventuelt begynde at få snittet noget græs, enten med skårlægger eller med den der, hvad hedder det, græs, hvad skal jeg kalde det, plæneklipper sæt, som jeg spillede med i min gamle Let's Play den første sæson. Men ja, jeg vil i hvert fald sige, at det har været en rigtig god episode. Jeg tænker, vi eventuelt godt kunne køre det lidt her. Det er simpelthen skidt, det her. Vores træl tager så langt en skærebrugstræller. Hey, jeg har en idé. Jeg har en rigtig, rigtig, rigtig god idé. Åh, coitus, coitus, coitus. Fuck. Og hvad coitus betyder, spørger I nok. Jamen, det er simpelthen engelsk for samleje. Og ja, den seksuelle version. Fuck, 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 helvede. Nu smed jeg begge dele. Det går simpelthen rigtig skidt for mig. Fuck, fuck, på søndag kan det godt være, at jeg ikke får optaget, fordi jeg har fødselsdag. Synes jeg bare lige, at jeg vil informere jer om. Og der kommer nok til at gå en stor del dag med det. Sjovt. Hele dagen. Kom nu.
plejer som regel at virke, det her. Det er fordi, den her, det her map kan man ikke reset vehicle til en eller anden grund. Det vil den ikke gøre. Hvad fanden er der vejen med den? For helvede. Jamen, det er den da. Nå, den vil godt bakke. Men den vil ikke komme ud. Nej. Det kan jeg godt se. Med de sjove sidder inde i den hoppende kabine. Hvad er det, den sidder fast i? Er det det der? Wow. Prøv at gøre sådan her. Og den der. Ja, så er den selvfølgelig trælt igen. Det er også trælt, fordi det her map, der er alle mulige forhindringer, og det er en collider bare med alt. Fordi det værste er, at det er forholdsvis stort map, men det er så småt. Hvad indgår sådan noget som indgang til for eksempel det her sted. At det er beregnet til små maskiner, og det kan godt blive ret problematisk. Så kører jeg lige den her over. Hey, smart. Gør vi sådan her. Jeg retter den fuldstændigt op, og så kan vi begynde at bakke. Da, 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 da. Således. Så kører vi også den her ind. Og så tænker jeg måske, at vi kan få brugt en episode eller to på at få kørt resten af maskinerne herop. Mhm. Nu er vi lige en Maltesers. Fordi min storebror var så flink lige sponsoreret af dem. Tak for ham. Men grunden til, at jeg lige optager og kører maskiner og sådan på plads til, fordi jeg følte, at episoden blev for kort, hvis vi ikke rigtig nåede at få lavet andet. Så nu kan I se, hvordan jeg kører maskiner på plads. Og det er jo egentlig ikke det store i. Det tror jeg er rimelig passalt. I godt ved, hvordan det foregår. Kan man ikke have morgen, når man så ude herovre? Jo. Nu begynder det lige noget. Ja. Hvad så? Sådan kører jeg ud den her vej. Det bliver bare lige det stykke lettere. Nå, så ved jeg jo, at jeg bare skal køre ind den her vej, når jeg skal tanke gylde op. Eller nok. Så det er super. Bum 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 bum. Ja, jeg kan også Indiana Jones theme sang.
Team-sang, temasang. Et eller andet. Den der ombrug. Ja, ja. Tyrende. Jeg snakker med mig selv. Jeg ved ikke, at det ævler helt vildt, men fuck det. Og så har vi kun mig i taskerne her bagefter. Så er der rullet op i tingene, og så kan vi starte på en frisk næste episode. Så kan det være, at jeg laver sådan noget med, at jeg kører de maskiner frem, jeg får brug for i episoden, og så planlægger vi, hvad der skal ske på den måde. De bedes venligst forføje deres korpus og deres automobil væk fra vejen, hvor de bedes lære at køre med den anbefalede hastighed på mindst 50 km i timen, hvorimod vi kører med 30. Det er ikke noget, jeg vil anbefale, i det at det er hastigheden på en scooter, og en bil burde være i stand til at køre mindst en hastighed på omkring 100-130 km i timen. Derfor overhaler jeg nu i mit ikke særlig automobile køretøj i form af en traktor. Okay, det er pisse at tage at snakke sofistikeret. Fuck. Back it up, back it up, big boy. Come on. Go, fuck. Jamen, jeg kokker det også bare op i det her, ja, hva? Hurra. Det bliver faktisk en ret lang uge. De sidste tre dage har jeg fri klokken 4. I dag havde jeg fri klokken 4, fordi vi skulle lave noget dansk. I morgen har jeg fri klokken 4, fordi vi skal lave noget eksamen sådan noget. Som ikke er obligatorisk, mener jeg ikke, men det er en god idé at deltage i, hvis det skal gå mig godt til eksamen. Og personligt kan jeg jo være skidelig glad med karakterer i det, jeg skal i 10'erne, som ikke rigtig kræver karakter. Fuck. I det, at 10'erne ikke rigtig kræver, at man får gode karakterer, men bare tværtimod kræver, at man består 9 års folkeskole. Uddannelsen. Og den kan jo faktisk ikke dumpes, for at det skal være helt rigtigt. Man kan ikke dumme folkeskolen. Så også selvom jeg får 0-0 i alle prøver, så er det næsten umuligt for mig at dumpe. Men jeg nåede ikke engang at forklare færdigt, før jeg begyndte at nynne med på Indiana Jones temasang. Men i hvert fald, når man er, eller når i morgen, der skulle jeg til eksamen, sådan noget mandag, der var jeg i Forop Sommerland. Og der kom jeg hjem klokken 4, og direkte derfra skulle jeg så til scooterkørekort. Og det var så første time, og på torsdag, der skal jeg så ud og køre på banen for første gang. Og derefter så skal vi have en teori på tirsdag, og så ellers i gang med at køre rundt omkring i land og rige. Og så fredag, der er jeg fri klokken 2 fra skole, og så skal jeg på arbejde til klokken 5. Og torsdag, der har vi som regel naturligt fri klokken 4. Og det kan det varierer nogle gange. Fuck, helvede og pis og lort også, mand, hvor jeg er træt af den her. Er der flere maskiner, som er parkeret, som de skal? Super. Men i hvert fald... jeg skal ikke stoppe nu. Sådan der. Vi kan se på den her smukke Volvo. Tusind tak for det som med, folkens. Jeg håber, I har nydt den her endnu en spændende og fantastisk dejlig episode af Farming Simulator 2013. Vi har fået optaget 2 episoder i aften, og det synes jeg er meget godt klaret. Jeg skal se, om jeg nok kan få den første op i aften. Men i hvert fald, tusind tak for det som med. Jeg er Mette.dk, og jeg håber, vi ses i næste episode af, hvad den her laver. Vi ses.